Hej allesammen, og velkommen til min anden YouTube-video her på min kanal. Så, jeg er inde i Eartalk igen, og så jeg er lige for at køre den tur færdig, så jeg vil til at finde en af dem. Og jeg snakker med en af mine venner, så han taler også nogle gange, så jeg håber, I kan bære over med ham. Han kan jo godt være lidt irriterende nogle gange. Ikke, Markus? Nej. Jo. Åh, det kan være, vi skal tage den her tilbage med halmballer. Ja. Jeg tror, jeg hopper ind på noget CS. Og spiller lidt af kommandbøl. Yes. Så tager vi den her. Let's go. Som ikke udløber om. Ej, en anden en her med halmballer. Kan være, vi skal tage den. Ikke så lang, men det behøves den her dag. Værre jo. Det kan være. Den tror jeg, at jeg tager. Time to hit the road. Hvor er du på vej hen? Hello? For the request by tomorrow.
klar, du skal gøre bedre. It's all over now. Du har lyst til. Det er også i orden. Men det går jo ikke, at I ikke kan høre mig. I kun kan høre lastbilen. Årh, den tror jeg. Jeg tror bare, jeg tager den der. Men der. Så er jeg i gang. Okay, here we go. Du er så dygtig til her. Kedeligt, hvis det var det samme. Nej.
second exit.